Mit navn er Morten Hedegaard. Jeg sidder som IT- og digitaliseringskonsulent i Frederikshavn Kommune under Team Børne og Kultur. Tre gode råd til kommunen, når de skal i gang med digitaliseringsprojekter. Det er for mig at se modet til at ville gøre det. Man skal have et vist mod og til at få implementeret nye tiltag i sådan en kommune. Og modet, det kan man ligesom være med til at skabe ved at lave tryghed omkring dels de processer, men også i forhold til måske at holde nogle af de resultater op, som man har haft tidligere. Det er den ene ting. Så mod, det er nok alt afgørende til at ville gøre det. Og så handler det nok også om at holde en vis kadence i forhold til, at i sådan en proces, så skal man ture og udfordre de eksisterende spilleregler. Det er nødvendigt for, at der bliver sådan en medinddragelse, at man ikke har trukket en kasse ned over det, hvor det er færdigt fra starten af, men at der er plads til udfordring af de gængse spilleregler, der er. Og så tror jeg, at den sidste gode er, det handler om at få skabt et ejerskab faktisk hos de enkelte, som skal være en del af den her digitalisering. Hvis man får skabt et ejerskab, og det er nok primært hos ledelsen i første omgang, så de bliver medinddraget i processen relativt tidligt, men også føler igen, at de er båret af kan man sige, de projektledere eller andre, der sidder med projektledelsen på selve den digitaliseringsopgave, der er. Det er vigtigt, at man som set fra den stol, jeg sidder som projektleder, egentlig servicerer langt hen ad vejen i stor udstrækning i forhold til at få skabt trygheden, sådan at man kan tage fra i de her ledelsesregier.